skulle lave en lille anmeldelse om filmen Alpha 2. Jeg var inde og se premieren et torsdag sammen med min veninde Sofie. Jeg har ikke tænkt mig at fortælle sådan handlingen, fordi jeg synes, hvis der var nogen, der skulle ind og se den senere, så synes jeg, det er noget, man skal opleve selv og ikke få fortalt og så se det. Men personligt, så synes jeg, at den var virkelig sjov, og man griner virkelig meget i den, og alle skuespillerne passer perfekt til deres roller og sidder bare lige i øjet. Men ja, der var en lille skuffelse. Altså, hvis nu man går og tænker, at etteren var jo rigtig god, så toeren er sikkert endnu bedre. Det synes jeg ikke. Jeg synes, at etteren stadig er bedre end toeren. Der mangler lidt skuespillere, dem kan man godt savne, sådan at de træder ind. Men den var super sjov, og det var det eneste dårlige, synes jeg. Og især Mick Øgendahl, han var sindssygt sjov, han passer så godt til sin rolle. Så jeg tror ikke, han kunne spille det bedre, end hvad han har gjort. Og ellers så synes jeg bare, at jeg skal tage ind og se den, fordi den er super fed, den er helt vildt sjov. Ja, det synes jeg i hvert fald, hvis man har den samme humor som mig. Den er lidt plat måske, men super sjov. Cirka fra en 1 til 5 stjerner vil jeg nok give den 3-4 stykker, sådan middel, jeg synes personligt. Men altså, hvis I tager ind og se den, må I meget gerne kommentere. Det vil I kun gøre os glade, så hvad I synes, og om I er enige, uenige, ja, ris, ros, bare kom med det hele. Men jeg kan helt klart anbefale at gå ind og se den, så det synes jeg, I skal gøre.